Mundtlig aflevering kemi C, modul 5, om karbonhydrider. På boreplatforme bores efter olie og naturgas, som er blandinger af mange forskellige forbindelser. Efter bearbejdning på raffinaderne kan forbindelserne blandt andet bruges som brændstof. Hvilke karbonhydrider bruges som brændstof i biler? Man bruger benzin, som har molekylformen C7H16, altså hedder den heptan, fordi der er 7 C-atomer. Og C8H18, som hedder oktan, da der er 8 C-atomer. Udover benzin bliver der også brugt dieselolie, som har molekylformlen C12H26. Forklar, hvad en fuldstændig og en ufuldstændig forbrænding er. Inddrag forbruget af dioxygen. Ved en fuldstændig forbrænding dannes carbondioxid og vand. Hvis der er mangel på ilt, er det en ufuldstændig forbrænding, eller hvis iltforbruget bliver mindre, kan man også sige. Der er altså en højere forbrug af oxygen ved fuldstændig forbrænding. For eksempel, hvis vi kigger på den fuldstændige forbrænding af pentan. Der har vi den her, og der kan vi se, at forholdet er 1:8. Kigger vi på den ufuldstændige forbrænding af pentan, som er den her, den her, der kan man se, at forholdet her er 1:6. Det er altså et bevis på, at iltforbruget bliver mindre, og på den måde kan man også godt se, at det her det er den ufuldstændige forbrænding, og det her det er den fuldstændige forbrænding. Plastik består af karbonhydrider. Hvilken type karbonhydrider og under hvilken type reaktion dannes det? Vis et eksempel og omtal reaktionstypen, eventuelt ved brug af flere eksempler. Alkener anvendes til fremstilling af plastik. Reaktionen hedder polymerisationsreaktion, hvor der her kobles mange små molekyler sammen til et stort molekyle. For eksempel har jeg taget eksemplet eten, hvor den går fra at være umættet med dobbeltbinding til en mættet stor alkan med enkeltbinding. Og det er altså sådan her polymerisationen af eten ser ud. Her, og så har vi produktet hernede. Produktet hedder polyeten. Kæden er meget lang, så man også skal se, så man har sådan sat nogle punktummer her. Den kan indeholde op til 100.000 carbonatomer, og det er derfor, at man ikke skriver det hele.